Det skal jeg nok bare høre. Det var alt for nemt. Hvad er der dog sket en dag senere? Må jeg lige gøre noget? Ja, selvfølgelig, Padawan. Hvad er der dog sket? Der var en dragner. Det ligner en søfyrste. Jeg går ud og leder efter den. Hvor må han være? Tano, jeg foreslår, at du holder din hemmelighed færdig, og ikke siger det noget til din mester. Okay. Det vil jeg med for dig. Jeg har fundet søfyrsten. Det ved jeg godt. Og det er nemlig dig! Alle sammen, så vi ved, at det er Jedi-kunstner. Så nu skal vi vise jer nogle tricks. Se, han har lukket øjnene nu her. Det er sådan, fordi han godt vil have være sig. Men alligevel, Padawan tror bare, den er sej, fordi den har lukket øjnene. Og nu åbner han øjnene og skal kæmpe mod mig. Jeg vil ikke kæmpe mod dig, Padawan. Det der med, at han lukkede øjnene, det var bare noget dumt, han gjorde. For at du vil være sej. Og så alle ved, nu skal I lige se et trick på en sæt. Jeg vil ikke slå dig ihjel. Vent. Jedi er 3 bare ikke de onde. Hvad skal man gøre? Nå, jeg kan børne mig. Det er kun jeg nok skal gøre det. Nej, jeg vil ikke kæmpe mod dig. Padawan. Hej alle sammen, som I nu har I set filmen. Så nu skal der blive træning. Tænd jeres lyssværd, folkens. Og kæmp! Come on! Og der er rigtig mange, der kan kæmpe med karpe på sommeraften. Men se nu her. Hvis jeg også har et andet lyssværd, så bliver det sværere for fjender at klare mig. Og der er også nogen, der kan gøre sådan her med deres lyssværd. Der er også nogen, der gør sådan her hen til fjenden. Nå, men det var alt for i dag. Vi ses.